Velkommen til Carina Nordstrøm. Vores klinik ligger i idylliske og landlige omgivelser, hvor du træder ind i en verden af velvære og afslapning. Hos os bliver du mødt af kompetente hænder. Vi har både en lang uddannelse samt mange års erfaring bag os, og vi værner om professionalismen. Vi skræddersyr altid vores behandlinger i samarbejde med dig, så de tager udgangspunkt i lige netop det, du har brug for. Og som noget unikt har vi kvalitetssikring på alle vores behandlinger, så du altid er sikker på at opnå det bedst mulige resultat. Vi tilbyder alt fra pedikyre til ansigtsbehandlinger og spraytans, samt voksbehandlinger, så du kan blive den bedste udgave af dig selv. Vi glæder os til at tage imod dig med et smil og forkæle dig.